Hvordan var det at starte i skolen? Ja, det var jo... Altså, det var bare på alle fronter enormt skuffende. Altså, jeg havde måske også for store forventninger. Altså, jeg havde sådan nogle forventninger om, at man skulle blive klogere og lære noget og sådan noget, ikke? Og jeg synes, det var meget... Det var enormt meget råben og skrigen, og det var enormt mange børn. Og selvom vi startede over på en lille skole i børnehaveklassen, så var det stadig enormt overvældende for mig, at de børn var så voldsomme og fik lov til at larme så meget og fylde så meget. Og så havde jeg nok en meget sådan hård oplevelse af, at de voksne egentlig ikke var særlig meget til stede. Altså, når der var pause, så var de voksne, så holdt de voksne jo pause. Og så var der en gårdvagt, og så var der, hvad for mig føltes som 9.000 børn. Det var der selvfølgelig ikke. Der har måske været 200 børn, eller måske har der kun været 100 børn. Der var i hvert fald rigeligt med børn, efter min smag. Der var løb rundt og råbte og skræk. Altså, jeg tror, jeg synes, det var meget voldsomt at starte i skole. Og så gik der jo heller ikke særlig lang tid, kan man sige, før... at de andre børn nok oplevede, at jeg synes, det var voldsomt. Og det var selvfølgelig enormt sjovt, for så kunne man hurtigt frembruge en reaktion. Jeg var nem at gøre bange, tror jeg. Og så blev det jo, kan man sige, stille og roligt værre og værre at gå i skole. Ikke? Altså fordi skole var ikke... Det var bare ikke indrettet til mennesker, der har brug for en eller anden form for ro, eller en eller anden form for, at man kan trække vejret. Det var meget hektisk. Jeg er et menneske, der i virkeligheden har et dybt følt behov for ro. Ro og stilhed og at kunne trække vejret. At en af årsagerne til, at jeg havde det svært med at starte i skolen, og at jeg havde det svært i den kongelige danske folkeskole, det var, at der er ikke noget plads, eller der var i hvert fald ikke på det tidspunkt noget plads til at slappe af og sætte sig ned og puste. At være stille. Det fylder ikke ret meget, eller det fyldte ikke ret meget i den folkeskole, jeg gik på. Og det er altså sådan et meget centralt behov for mig som menneske, at jeg har de der pusterum. Det vidste jeg heller ikke, hvis du havde spurgt mig for 5 år siden. At en del af det forfærdelige ved at blive mobbet og være i skolen, simpelthen også var skolen som konstruktion. Det passer ikke til mig som menneske. Der mangler nogle puderum. Altså, der mangler nogle zoner, hvor man kan gå ind i frikvarteret og sidde fuldstændig musestille med en bog. Hvor mange børn tror du har brug for at kunne finde ro i skolen? Jeg ved det ikke, men jeg tror mange flere, end man lige regner med. Altså, der er jo selvfølgelig nogle børn. Altså, jeg har ikke selv børn. Det er jo faktisk også meget interessant. Hvorfor har Trine Maria ikke børn? Det har hun ikke, fordi hun synes, at børn, de skal beskyttes alt for meget mod den store ubehagelige verden. Skal hun ud og med ikke have noget af. men jeg har ikke selv børn. Jeg kender mange børn. Og når du spørger, hvor mange børn har brug for ro, så tror jeg, hvis jeg tager sådan de børn, jeg kender, så vil jeg da tro, må ikke halvdelen eller en tredjedel af dem i virkeligheden har et behov for en gang imellem at zone ud og bruge frikvarteret til det, altså til at være fri for noget som helst i et helt kvarter. I stedet for at, hvad skal man sige, jeg ved godt, at der er meget fokus på, at de skal have sport og motion, og de skal drøne rundt, og de har energi og sådan noget. Yes, det er der nogle børn, der skal. Jeg er sikker på, at der er også mange af de andre.